Ja, vi står her på Lyngby Hovedgade. Det er her, vi har tænkt os, at vores hovedgade skal ligge. Som vi kan høre, så er der meget støjniveau for alle de mange biler, der er her. Vi vil gerne undre, så derfor så skal det laves til en gågade. Og den skal starte lige her i krydset, og så skal den gå nedad. Det vi skal have her, det er et tag, hvor indgangen så skal være. Så det er også for eksempel i regnvejr, så har folk mere lyst til at gå nedad og ikke tonse forbi, som vi gør nu, hvor det regner. Ja. Ja, nu står vi ude foran Græsset, og det her er vores forsamlingshus, eller folkehus, som vi kalder det, skal ligge. Det her udgangspunkt, det skal være med vores aktiviteter og vores fællesspisning. Så det er alt det, det skal centreres fra, og det her hovedgaden skal virke ud. Det er selvfølgelig også tænkt os at ændre på jorden, så du ikke føler, at du står midt på en vej herude. Mere at du står indenfor. Det er herude, vi har tænkt os at lægge vores borde, og så eventuelt den store skærm, hvis du skal ind og se fodboldkampe eller de større arrangementer. Og så ellers vores food trucks ned ad gaden. Kom ned. Claro, helt stille derude. Vi spoler lige ved det her, så det kan vi ikke høre. Så vi må godt snakke. Bare gå. Det er så her, vi har tænkt os at ende vores gågade. Og så ellers få bilerne til at køre udenop og så ned over jernbanepladsen over ved stationen. Så kan det selvfølgelig være, at vi skal ændre på noget, hvis det kan være muligt.